Han kan ikke engang sige noget af det. Sådan. Det startede på en glædesdag med Rio og hans venner. Pumping. Indtil de blev suget ind i et sort hul. Sådan her. Sådan, ind i et sort hul. Hun er det sorte hul, og hun Vi har et sort hul. Og hun har vundet mange pokaler, fordi at, ja, Jeg vil også vundet fisk. og så vandt hun den der. Hun vandt en trøje. Hun vandt en gylden kop. Okay, jeg behøver ikke vente mere. Og hun vandt også den her, som vi så de kunne. Det gav jeg hende. Sådan, og den der. Og noget nakketøj. Det er mit nattøj. Og noget mere tøj. Og en pude og noget mere tøj. Mathias, fucking. Nej, fuldstændig lige mod solen. Og vender sin pude. Mathias, som hun elskede. Nej. Og hun elskede sin pude. Hun elskede den. Elsker vi dejlige pude? Det var da lang tid. Og hun elskede sin bamse-lamse. Du elskede også sin pude. Hun elskede sin bamse. Hun elskede sin bamse-lamse.